orientere om genhusning, som følge af noget rives ned. Der gik lidt op i hat og briller, fordi nogle unge mennesker chikanerede møde. Så det er jo nuanceret. Men først og fremmest så tager jeg med mig, at de fleste, der bor her, de har jo en vilje til, at det her område skal ændre karakter. Og jeg oplever egentlig også en formand og nogle repræsentanter fra Boligforeningen her, som er glade for regeringens udspil. Der skal sikkert være et eller andet, der udfordrer dem også, men grundlæggende er glade for, at vi sætter den her dagsorden, når vi har et højt ambition. Ja. Nogle af de beboere, vi har talt med, har undret sig over, at du ikke har været her før ghettoplanen, den er blevet fremlagt. Hvad vil du sige til dem? Jamen det er rigtigt, jeg har ikke været lige præcis her, men altså det er så måske også noget af det eneste, jeg mangler at hakke af i min lille geografi på, fordi jeg har nu været de fleste steder i Danmark i mit aktive politiske liv. Jeg har også været korsør masser af gange, og jeg har også besøgt masser af de her områder, inden vi fremlagde vores plan, men det er helt rigtigt, at lige præcis her har jeg ikke været før i dag. Lars, de 40%, som vi skal ned på gennemgående om omkøbende med statens magt i sidste ende, familieboliger almene. Når du kommer ud i et område her, hvor man bruger rigtig mange penge på at bygge op, og i det hele taget gå den vej, du I gerne vil gå, så hvad er det så realistisk, at man om 12 år er kommet ned på 40% i et område, hvor man tænker, at det er jo begrænset, hvor meget udvikling der er i Korsør til at private til at flytte herud og bosætte sig arbejdende befolkning inden for Korsør? Langt spørgsmål, men... og så må jeg prøve at lade være med at give et lige så langt svar. Er det realistisk? Det mener jeg er realistisk, men man skal jo finde sin egen metode her. Altså nu var jeg i Gjellerup i går, og der driver man jo den her procent af almene boliger ned. Ved dels at rive nogen ned, men jo også ved at bygge op privat, fordi der er efterspørgsel efter det i Aarhus. Det samme ser vi i Tingbjerg, hvor der også er private investorer på vej ind, der gerne vil bygge nyt. Og det kan godt være, at den samlede, kan man sige, boligefterspørgsel i Korsør ikke rækker til, at man bygger en hel masse nyt. Men så kan man jo forandre noget af det, man har. Altså fordi en af de muligheder, der ligger i planen, det er jo for eksempel at tage en hel blok og sige, den laver vi om til andelslejligheder. Eller tage en hel blok og sælge den til en privat entreprenør med henblik på udlejning som private lejemål. Eller tage en hel blok og lave om til ejerlejligheder. Det helt afgørende for os, det er, at vi får en mere sammensat boligmasse. Altså, at det ikke kun er almene boliger, men at vi veksler andelsboliger, lejeboliger, ejerboliger med hinanden, fordi det skaber en varieret boligsammensætning, og det er jo det, vi er på jagt efter. Altså, vi er jo på jagt efter at få skabt nogle boligområder, hvor folk med alle de forskelligheder, vi danskere har, altså samles. Det er jo vores målsætning, og det kan og godt lade sig gøre. Det skal din partifælle, som også er formand herude, inden for 6 måneder komme med en plan for, hvordan han har tænkt sig at gøre det. Ja, hvis vi kommer igennem med det, vi har lagt frem, så er proceduren den, at man skal udarbejde en udviklingsplan. Det har man et halvt år til, og hvis vi bedømmer, at den er god, jamen så forfølger man den, og så holder vi øje med det. Det er jo blandt andet derfor, at vi ønsker at udnævne 3 særlige ghetto-repræsentanter. Hvis ikke den er god nok, jamen så forbeholder vi os muligheden for, at vi i princippet kan gribe ind, altså, og som den allersidste mulighed i virkeligheden ekspropriere hele området. Men det er jo ikke noget, jeg forudser, fordi jeg oplever jo her en vilje til, at man gerne vil lave den her forandring, som vi også gerne vil lave. Den plan, som ligger herude nu, som jo er ambitiøs, må man da sige, altså et eller andet sted, at den skulle vise, at vi er i nærheden af de 40%, et tydeligt på. Nu har jeg ikke spurgt formanden endnu, men han skal revidere sin plan alvorligt. Ja, det kan jeg godt bekræfte, at den plan, der ligger her, den er ambitiøs, men den er ikke ambitiøs nok.